Skoven hviler sig, stille, hvid og bleg. Sneen hyldet og sært fortryllet i vintermånens skær. Indtil morgengry vækker den på ny, og en stemme man kan fornemme imellem skovens træer. Siger julen nu er nær. Jul i skoven med stråle på farven, og sne og frost er rigtig julevejr. Skoven juler, I redder og I huler, et juleeventyr for mennesker og dyr, som ikke ser skoven mere, for bare juletræer. Altså, bouncer, rep sejlene. Vi er i havn. Godmorgen, godmorgen. Godmorgen. Du har snart ikke noget vækkeur, når man har dig. Hvad var det for noget sludder, du sang? Flyvefisk, flyvefisk. Drømmer du om flyvefisk igen? Jeg tror, du er ved at få havnekulder. Halløj. Er der nogen hjemme? Captain on the bridge, captain on the bridge. Lige øjeblik. Du er tidlig på den i dag, hva'? Den er næsten 11, men jeg kan da godt komme tilbage senere. Nej, pyt med det. Jeg skal bare lige have spule skroget og nogle andre klude på. Skal jeg sætte noget kaffe over? Ja, tak. Hvad? Skulle du ikke have været i skole i dag? Nej, vi er da fri, men jeg har en masse lektier for. Kan jeg ikke lave dem her? Selvfølgelig. Alt for videnskaben. Næsten 11. Det var da mærkeligt. Og jeg har slet ikke hørt vækkeuret. Flyvefisk, flyvefisk. Ja, jeg kan ikke undgå at høre dig, vel? Men vækkeuret? Nej, der mangler delen med en af viserne. Det var da mystisk. Mystifistisk, mystifistisk. Hvad siger I så? Er det ikke bare nisseflot? Jeps, og smart. Nu kan vi altid finde dig. Hvor har du bilen fra, Stup? Nå, den har jeg lånt. Lånt? Af hvem? Er ham deroppe? Han havde 2. Stup, du ved da godt, nisser ikke stjæler. Det gør jeg heller ikke. Jeg har bare lånt den. Hvem har givet dig lov til at låne den, som du har fået lov at låne den af? Vis mig selv, der har givet mig lov. Så har du altså stjålet den, Stup. Ja, kun lidt. Hvad med alt det mad, vi stjæler? Det er ikke at stjæle. Man kan kun stjæle noget, som nogen ejer. Og mad kan man ikke eje, fordi man ikke kan eje mad. Nemlig, det kan man kun spise. Det var mærkeligt. Der er ingen småkager. Og jeg synes da lige, jeg havde... Nå, ja, pyt. Hvad er det, du læser? Geografi, det er bare dødssygt. Nej, det er da bare, fordi du ikke har været ude at rejse. Jeg har da engang været i Tyskland. Vi har også været på chartertur til Mallorca. Ja, men det er ikke at rejse. Det er feriere. Ikke? Når man rejser, så skal man være et med det sted, man er. Sidste år var vi i Harzen. Det blev jeg ikke et med. Nej, men der er der jo gæst. Ikke? Det er jo noget andet, men for at lære et sted at kende, så skal man sådan leve sig ind i stedet. Jeg kan huske en gang, jeg var på Svalbard. Skrænefagl, skrænefagl. Ja, Laban. Jo, det er så sandt, som jeg sidder her. Det er rigtigt. Hvad skete der? Ja, der skete ikke andet, end at jeg var ved at blive spist af et par isbjørn. Hvordan det? Klar til langfart, klar til langfart. Ja, jeg skal nok gøre det kort. Jo, vi var ankret op ved en bugt, og jeg var gået i land for at se mig lidt omkring, og så på et tidspunkt, da jeg var på vej tilbage for at komme ombord, så kom der pludselig en stor isbjørn imod mig. Hvad gjorde du så? Ja, så prøvede jeg
og liste mig udenom den. Men så kom der en anden stor isbjørn. Ja, den var næsten dobbelt så stor som den første der. Så stod jeg med en isbjørn på hver side. Havde du ikke et gevær? Jo, jeg havde ikke flere patroner. Og jeg kunne jo ikke blive stående der i 50 graders kulde, vel? Så jeg klatrede op på en stor sten. Kunne de ikke nå dig der? Jo, det kunne de, men ja, det var faktisk også meningen. Fordi jeg hoppede og dansede og vinkede og sådan noget. Og er der noget, isbjørn ikke kan lide, så er det, når man vinker til dem. Så de blev rasende, og så kom de galopperende hen mod stenen i fuld galop. Var du ikke bange? Om jeg var bange? Jo. Som en sømand, der skal giftes, jo. Men jeg blev stående. Det gjorde jeg. Og da de var kommet helt ind til stenen, så sprang jeg i sidste sekund bagud. Og så kom de flyvende op i luften mod hinanden. Sådan, de 2 store jumbo-jet bangsatte, og så lå de der. Er de døde? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg skyndte mig tilbage til båden, og det var da først kom ombord på båden. Og i sikkerhed, der så jeg, at jeg havde en stor hjørnetand i den ene skulder. Og det er denne her. Den går jeg altid med om halsen, fordi den minder mig om, at livet er kun til låns. Au. Jeg vidste ikke, isbjørn havde så store tænder. Krokodilletand! Ja, Bounty, det er en anden historie. Hvad for en historie? Ej, den gemmer vi. Du skal læse lektier. Hvad er emnet? Polynesien, og jeg ved bare ingenting om Polynesien. Jamen, bitte Vindbøjtel. Du sidder ved siden af verdens eneste nulevende ekspert i Polynesien. I Polynesien går alle mennesker rundt på bare tæer. I Polynesien, der har de hele året rundt det dejlige vejr. I Polynesien er der så varmt, at ingen gider lave andet end at lade være. De sejler rundt i både og de bor i hytter muligvis. Har de vist nok en junglelov, der siger de ikke må spise is. Dog i Polynesien, der elsker de at danse til musik. I Polynesien, de piger gerne kysse, de bruger ski. I Polynesien er natten fuld af trylleri, magi og stjerneskud og mystik. De har en by, så vidt jeg ved, hvis nok på øen Hula Hop, hvor jeg har fået den besked, at solen altid kun går op. Polynesien, der er de brune både for og bag. I Polynesien, der har de dag og nat, når vi har nat og dag. I Polynesien, der fødes de som børn, og det bliver de polynesiske af. Hvad næsten sker der? Vil du vaske tøj nu? Jeg skal afsted lige på minutten. Afsted? Hvorhen? Polynesien. Polynesien? Jeg har hørt hvert et ord, og der vil jeg hen. Jamen, hvad er det for noget? Det der Polynesien. Det er nisseparadis. Jeg troede, at nisseparadis var lige her, hvor vi er. I nisseparadis, hvor vi er. Det troede jeg også. Men hør så lige her. I Polynesien har nisser ingen huer på. I Polynesien er himlen nemlig altid blå. I Polynesien, der er de polynisser, lige fra de er små. Og deres risengrød er god, og den er aldrig brændt. Og de fleste nisser siger, der er ikke overregn. Lige for tiden bor der kun én polynissemand, og sådan cirka 100 nissepiger omtrent. I Polynesien, der ser man til den nisse sommerfugl. I Polynesien, der lærer man, når en hasselnød er hul. I Polynesien, der siger man, en smørklat, den er gul. I Polynesien, der bliver man, for der er det altid jul. Ja, der er det altid jul. Det lyder som godt, det der
Polynesien. Må jeg godt komme med? Så pyt da. Men vi skal skynde os. Så tag det nu roligt og tag det roligt. I ved jo slet ikke, hvor Polynesien er henne. Nej. Hvor ligger det henne, Stup? Det ved jeg ikke. Men det er ikke noget problem. Vi laver bare et skilt, hvor der står Polynesien, og så følger vi den vej, skiltet peger. Ja! Hallo? Hallo i skibet? Saftig søpølse. Det er jo selveste herr direktøren. Velkommen ombord. Mange tak. Ja, du kender jo Henry. Nej, det er jo borgmesterens Henry. Ægte. Ja, vil du hilse din far rigtig mange gange fremad. Ja. Hvad han vil hvad? Ja, altså, står skibet fast. Ja, det er alt for fast efter min smag. Jeg synes, det vipper. Nej. Jeg synes der er noget, der vipper. Det vipper lidt. Jamen, den Når er jeg leve. præsenterer til Bounty, det er er min letmatros. Ja, altså, jeg tror, det er tjærelugten. Hvis det har noget imod, at jeg kan jo mærke. Jeg tror, det hjælper. Det giver sådan det frisk luft. Det giver ny luft. Altså, det er altså vores ældste produkt. Nat i Polynesien. Ja, dybt godnært i Polynesien, hvis du spørger mig. Hvad skylder vi æren? Jo, altså, nu skal I høre. Hvis vi kunne få lov til at tale sammen under 4 øjne. Ja, det er der slet ikke nogen grund til. Jeg har ingen hemmeligheder for besætningen. Nej. Ja. Sid ned og fyr løs. Udmærket. Tak. Ja, jo, nu skal det høre. Se, det drejer sig jo om udbygningen af fabrikken. Ja. Ja, altså, det sagde de, det var i orden. Efter princippet, ja. Ja, nu skal det høre. Se, her har vi så planen. Her er planen. Det er bagsiden, og her har vi hele forsiden. Nu skal det se. Hele det der, det er firkantet, det er planen, og der har vi byen. Ja. Der er fabrikken, her er skoven, og der er den nye produktionshal. Hvad? Er det ikke flot? Den er jo lige så stor som resten af fabrikken. Ja. Jo, man må jo tænke stort. Ikke? Ja, har din far ikke lært? Ja, jeg synes, den vipper. Nej, ikke det fjerneste, nej. Men ja, det ser jo godt ud. Hvad med røgen? Hvad? Ja, se, der må jeg indrømme, at vi kan lukke fabrikken helt herude. Jo, der har været en enkelt lille udslip, altså, men det vil jo ikke gentage sig. Fint. Ja, så ser det jo ud som om, og jeg kan jo se, at I kun skal bruge en lille del af skovbrynet, og er det så nødvendigt at fælde nogle træer? Nej, ikke et en. Hvad var det? Det var vindruret. Det ser ud til at blive for frost i nat. Nej, det ser så ud til, at det er en aftale. Hvis altså kommunen godkender det. Ja, jo, naturligvis. Ja, med stempel og det hele. Det, ja. Nå, men så var der vist ikke mere. Ja, det vil sige, jo, de sælger jo juletræer, ikke sandt? Ja, det skulle jeg mene. Ja, ikke sandt, for jeg har netop besluttet at forære mine ansatte et juletræ. Ja. Hvis det kan lade sig gøre. Ja, selvfølgelig kan det. Hvor mange drejer det sig om? Ja, jo, lad mig sige, der er jo laboratoriechefen, der er lagerforvalteren, og der er marketing. Jeg tror, jeg tager dem alle sammen. Ja, Det er alle sammen. Ja, for en sikkerheds skyld. Ja, men det er jo næsten 2.000. Ja, men man vil jo nødt stå der og mangle et. Vel? Ja, for øvrigt, ifølge mine oplysninger, så skulle de jo eje mindst 5.000 juletræer. Ja, hvis vi tager ungetræerne med, så... Jamen, så bare giv mig dem med, og så bare giv mig råb. Og stop. Nej. Mine ungetræer skal ikke sælges. Og så for øvrigt, så er jeg jo ikke dummere, end jeg kan se, hvor kompasset kører hen af. Nej, og mine træer skal ikke puttes på dåse. Er du med? Ja, ikke dem alle sammen. Altså, tænk på marketingchefen, og der er jo... Dine ansatte kan komme ud og fælde deres juletræer, ligesom alle andre, og du kan gøre det samme. Hvad med planen? Planen, den er her, og den kan du stoppe på en dåse. Jamen, vil du stå i vejen for fremskridtet? Tænk dig på handelsbalancen, og på handel med udlandet, og på industrien, og... Hvad var det? Det var vinden, der blæste i masten. Og hvis du lukker øjnene, så er det ligesom om at være ude til søs. Til søs? Til søs? Det må... Jamen, jeg kan jo slet... Det står... Nej, det må... Jeg må af.
Og nu går han planken ud. Pas på reglingen! Pas på reglingen. Nå, god aften. Hvordan var det så i Polynesien? Koldt! Der må være et eller andet galt med skiltet. Det bliver ved med at pege den her vej. Et nissegodt skilt. Jeg var ellers bange for, at jeg skulle spise helt alene, uden at have nogen at spise sammen med. Mad! Varm mad! Hvad skal vi have? Risengrød. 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 Alle ved, at nisser elsker nødder. Æbler, pærer, bær og gulerødder. Indimellem også en rosin. Jeg går heller ikke af vejen for en clementin. Vi kan ikke stå for champignoner. De kan have de sjoveste fasonger. Men hvis der skal dækkes op til fest, ved en ægte nisse med, hvad der er bedst. Risengrød. Der er nu ingenting som risengrød. I kan beholde jeres bløde brød, hvis bare jeg må få min risengrød. Jeg var alligevel uden risengrød. Lad dem der ved det spise grøden rød, hvis bare jeg må få min Nogle gange kan vi lide en kage. Is er også meget godt at smage. Hvorfor sige nej til en tomat? Jeg går heller ikke af vejen for en gang salat. Der er ikke det, vi ikke kan lide så. Der er ikke det, vi ikke spiser. Men hvis man skal blive en nisse glad, ved en nisse med, hvad der er nissemad. Risengrød. Der er nu ingenting som risengrød. I kan beholde jeres bløde brød, hvis bare jeg må få min risengrød. Jeg var alligevel uden risengrød. Lad dem der ved det spise grøden rød, hvis bare jeg må få min så blid, så blød. Risengrød. Kanelbestrød. Risengrød. Så sød, så sprød. Hvad er det, I taler om? Risengrød.